Piger er per definition kreative og omsorgsfulde, mens drenge er vilde og har svært ved at koncentrere sig. Sådan lyder nogle af fordommene om drenge versus piger, og de fordomme de bliver der nu gjort op med i en ny debatbog, der hedder Lige meget værd, skrevet af forfatter Nina Frank. Godmorgen og velkommen, Nina. Tak. Fortæl lige, hvad din bevæggrund for at lave den her bog er. Jamen umiddelbart så var det faktisk, at jeg var så en lille smule skuffet over, at jeg kun skulle have drenge. Og det fandt jeg ud af, da jeg blev scannet med mit andet barn. Altså lige i scanningsøjeblikket blev jeg selvfølgelig meget glad og lykkelig. Men så næste dag, der gik jeg forbi den her børnetøjsbutik. Og så på den ene side var alt det lilla og det lyserøde, og på den anden side var alt det blå og det mørkeblå. Og så tænkte jeg, gud, den der venstre side, hvor det hele, alt det sjove, alt det lyserøde, det hænger. Jamen det er slet ikke mig. Og det vil sige, det er heller ikke mig med caféture og venindesamtaler på sengekanten og shoppeture osv. Det er lukket land for mig. Så du mente simpelthen, du sagde farvel til det pigeunivers, ja, som du ellers havde glædet dig, ja, til at bevare? Ja, ja. Det gjorde jeg. Og så efter noget tid, så tænkte jeg, gud, hvad handler det her om? Jeg arbejder med coaching, jeg arbejder som coach, så jeg er også vant til at stille sig uden for sig selv og så se på, jamen, hvad er det, de her overbevisninger og tanker egentlig skyldes? Altså, det er jo fordomme. Mm-hmm. Altså, jeg har en søn, som elsker at tale og snakke, og også gerne vil snakke om, hvad der rører sig i ham, og som bliver sur, hvis ikke han er med ude og købe gave til mormor, der har fødselsdag, og elsker at gå på restauranter og café. Så hvad er det egentlig, jeg tror, jeg går glip af? Og det var sådan startskuddet. Og den anden ting er også, at jeg sådan har undret mig over, som barn af 70'erne, hvor jeg godt nok synes, at det var meget sådan, stringent, at vi alle sammen skulle være ens, og alle sammen gå i træskostøvler og så videre. Vi måtte ikke lege i krig, og der var en masse sådan lighedsstormer. Og det er ikke, fordi jeg vil tilbage til det, men det er som om, at vi er gået sådan helt over den anden grøft. At der er kun blåt til drengene, og der er kun lys og rødt til pigerne. Der er ikke nogen sådan mellemting. Og de børn, som falder sådan lidt uden for de kategorier, de har det svært ved at finde sig til rette, finde sig tilpas. Men hvad er der egentlig galt i, at vi forskelsbehandler drenge og piger i opdragelse? Jamen, det er galt i det, at det er baseret på fordomme. Og fordomme, når vi ser verden igennem fordomme, så holder vi op med at være nysgerrige. Og det er vores nysgerrighed, vi skal bruge til at opdage hinandens potentialer, også børns. Du giver nogle eksempler på, hvordan man kan opleve helt fra børnene bliver født, men også når de starter i daginstitutioner, at der bliver reelt gjort forskel på drenge og piger. Prøv at komme med nogle konkrete. Jamen det kan være, som en af mine veninder, hvis datter kastede en sten efter nogle andre børn i børnehaven. Altså, det var lige før, der skulle indkaldes til møde. Og hvis det var min dreng, der havde gjort det, så tror jeg, at reaktionen ville have været, jamen, sådan er drenge jo. Det gør de jo. Og der er også flere rapporter, som jeg refererer til i bogen, som kommer med eksempler på, hvad der foregår i institutionerne. Der er den her pige og dreng, som finder ud af, at de gerne vil spille fodbold, eller hun vil han spørge om, vil du ikke være med? Vil du ikke være med til Johanne, vil du ikke være med til fodbold? Og så kan du stå på mål sammen med mig. Og så siger hun, hvad er jeg så? Jeg vil ikke være en målmand. Jamen, så kan du være en målpige. Og så står de sådan og diskuterer det og finder ud af, jamen, det kan hun godt. Og så kommer en pædagog så forbi og siger, Johanne, er du målmandens kæreste? Altså som om, at det er den eneste funktion, man som pige kan have i et mål, det er så at være nogens kæreste. Og det er det, jeg mener med, at der kommer meget sådan fokus på, at den her kategori, der er drengene, og den her kategori er pigerne. Og hvis der er en eller anden form for samspil, jamen, så må det være noget med at være kærester, ja, i stedet for bare at være venner. Du har også brugt tid på at tale med hjerteforskere, og du har fundet ud af, eller du fremhæver i bogen, at mange jo tror, at der er en biologisk forskel på drenge og piger, der gør, jamen selvfølgelig skal drengene have lov at lege med biler, ja, og være maskuline i deres udtryk, og pigerne skal lege med dukker. Men det er ikke tilfældet, siger du? Altså, der foregår en massiv misinformation, blandt andet i folkeskolen, om hvordan drenge og pigers hjerner til synlæderne skulle udvikle sig forskelligt, og piger derfor er hurtigere. Og der har jeg talt med neurobiologer, professor i neurobiologi, og folk, der arbejder med neuropsykologi og forsker i det, altså har en akademisk grad, som siger, at hjernen er plastisk. Det vil sige, at den er utroligt påvirkelig efter. Jamen, at den består af forbindelsesled, og det, der afgør, hvad for nogen, der overlever, jamen, det er påvirkningen. Og hvis det, vi roser vores piger for, det er, at de er omsorgsfulde, og de rydder op, og de er søde ved bamser og mindre børn, jamen så er det den forventning, de vokser op med, så er det det, de vil levere, kan man sige, og omvendt med drenge. Hvis vi bliver ved med at fokusere på, at jamen, skolen passer ikke til drenge, og drenge er jo vilde og skal hænge op i gardinerne, og de skal ud og røre sig osv., osv., jamen så er det det, vi fremelsker. Okay, og du lægger meget vægt på, at det starter selvfølgelig i hjemmet, inden for hjemmets fire vægge. Det er der, at påvirkningen begynder, og det er der, man har et ansvar som forældre. Ja. Og så fremhæver du også, at man rent faktisk bliver en gladere mor, hvis man lader være med at lave den forskel. Prøv at forklare, hvordan det kan lade sig gøre. Ja, men altså, i stedet for at kigge så meget på børnene, så synes jeg jo, at vi også kan rette billedet mod os selv.
Fordi når vi peger udad, så glemmer vi altid, at der er sådan tre fingre, der peger indad. Og hvordan ser det ud hjemme hos dig? Altså, og der måtte jeg jo se på, hvordan ser det ud hjemme hos mig? Jamen det ser sådan ud, at, eller det gjorde det, at når jeg kom hjem, så er det første, jeg gjorde, det var at begynde at rydde op. Altså, man skal godt lige sige dag til familien, så er det ellers bare, du ved, begynder at hænge vasketøj op eller ned, og lige sådan tørre bordet af og så videre. I stedet for at have den evne, som min mand har, bare placere mig i sofaen, og så lade børnene springe op og hygge, og du ved, har vi haft en god dag? Og ja, så kan det være, at klokken bliver 5:30, inden vi kommer i gang med aftensmaden. Det kan også være, at vi skal spise leverpostejsmad og smoothies til aftensmad. Altså at slippe den der handske, så det ikke bliver så opdelt. Slippe den der handske, der er, jamen jeg som mor må have det her fordømte overblik over, hvordan der skal se ud derhjemme. Og jeg har også måtte opleve, eller måtte sande, jamen min mand har jo samlet den op. Altså han har ikke gjort det tempo, jeg gerne vil have. Han har ikke gjort det på min måde, men han gør det. Og det er faktisk utroligt befriende at have det hyggeligere, i stedet for hele tiden at gå op i, hvordan ser her ud. Og tro, at jamen, den ydre orden er afgørende for min indre orden. Og gøre op med nogle af de fordomme, der også er på det område. Og så har du helt konkret oplevet, du har to drenge, en på halvandet, en på 4,5. Og ham på 4,5 rent faktisk har åbnet sig op, efter du har ændret lidt din form for kommunikation med ham. Hvordan det? Jamen, vi begyndte på sådan noget om aftenen, og det er faktisk også hans far, fordi det der med følelser, synes jeg jo er lidt misforstået, hvis det kun skal være mellem kvinder og mænd, og ikke mellem mænd og mænd. Og så tror jeg faktisk, der er mange mænd, der også savner en måde at kunne omsætte deres følelser til kommunikation på, uden at det bliver enormt sådan feminint. Men hver aften, der spørger vi ham, du ved, hvad har det været det værste, du har oplevet i dag? Og det kan han så fortælle om. Så kommer alle de der historier, som ikke kommer, når han lige kommer ind ad døren fra børnehaven, og man siger, nå, hvordan har du haft en god dag? Ja. Og så spørger vi også, hvad har været det bedste, du har oplevet? Og på den måde, så åbner han sig lige så stille og roligt op og fortæller, hvad der rører sig ind i ham. Mm. Nina, din bog, den er tilgængelig nu i boghandlerne, og den hedder Lige meget værd, og den ligger op til en god debat omkring forskellen.